Hej. Velkommen til Kajaktrips Kajaktip. Jeg er ved at være lidt træt af styretag, og det er der en grund til. Det er, at min finde den har sat sig fast. Der er nok kommet lidt sand eller lidt grus i, dengang jeg lagde fra land. Og nu sidder den altså fast. Jeg kan ikke sætte den ned. Men heldigvis, så har jeg fået et tip engang. Prøv at se der. I min finde hænger der en lille snor. Det betyder, at jeg bare skal rykke i snoren. Den sidder sammen godt fast. Sådan, så fik jeg den ud. Jeg skal se, hvad der er grus og sager. Så fik jeg min finde ned, uden at bruge kniv eller noget som helst. Tjekker lige, at den virker. Det kører bare perfekt. Så skal jeg ud og ro igen.